Nå, Andreas, tilbage på Brøndby Stadion, kan man jo godt tillade sig at sige. Ja. Hvad for nogle minder har du her fra, Brøndby Stadion? Jeg har mange gode minder. I de, hvad skal man sige, da jeg var en lille dreng, var ude at se stort set alle kampe, jeg kunne. Også et par kampe nede på, det må være det gamle Faxe-tribune dengang. Og så kan jeg huske, at jeg også har været maskot en gang, hvor Brøndby vinder mesterskabet mod Lyngby dengang, hvor Lyngby havde spillet med amatørholdet. Så jeg kan huske, der var helt proppet, og det var en rigtig stor dag. Okay, fordi du har jo en mangeårig fortid herude, kommer fra Rødovre. Hvad var dit forhold til Brøndby, da du var barn? Jamen, som du siger, jeg tror, jeg starter som femårig og spiller godt og vel 10 år i Brøndby. Så jeg har jo stort set været herude hver dag i min barndom. Og der har jeg rigtig mange gode minder fra. Jeg kan huske, vi havde et rigtig godt hold, og vi vandt stort set alt. Kom også på rigtig mange udlandsture med holdet, hvor vi også gjorde det rigtig fornuftigt. Så primært så er det rigtig gode minder, jeg har fra. Og så kan man sige, så nogle gange er fodboldens verden, at det ikke lige kommer til at fungere. Og så tog jeg til Nordsjælland efter det. Men jeg havde en rigtig, rigtig god tid herude i første omgang. Nu fortalte du, at du var maskot til den der famøse mesterskabskamp mod Lyngbys amatører. Kan du huske, om du sådan havde en favoritspiller på Brøndbys førstehold dengang? Var det sådan Per Nielsen? Åh, ja. Ja, men dengang, da jeg spillede i Brøndby her første gang, der spillede jeg midtbane jo. Nej, det kan jeg faktisk ikke huske, om jeg havde. Jeg kan bare huske, at jeg gik ind med Mogens Krogh. Okay, stort. Det var rigtig stort. Og nu har du også spillet her som Nordsjælland-spiller. Hvordan bliver det at forhåbentlig løbe ind her på søndag som Brøndby-spiller? Ja, det bliver dejligt. Det glæder jeg mig til. Det er jo sådan, så når man spiller mod Brøndby, så er der jo altid et godt tryk på for fansens side. Så jeg glæder mig til at have dem i ryggen. Det bliver kæmpestort at spille foran dem. Og hele den der floske med, at du har stået på sydsiden som barn, det ved vi nu. Det har du, eller faktisk tribunen. Ja. Så du ved også, hvilket tryk der kan blive lagt dernede, for du har selv prøvet at være med til at lægge det. Ja, helt bestemt. Og det er det, som jeg sagde, det glæder mig rigtig meget til at opleve. Og det, jeg kunne forestille mig, det gav et kæmpe boost. Det er i hvert fald, hvad skal man sige, som modspiller er det i hvert fald, kan det godt være svært, når man er i en svær periode. Og Brøndby Brøndbys fans, de også, hvad skal man sige, giver den gas. Så at have dem i ryggen i hvert fald, det bliver rigtig fedt. Godt. Det bliver fedt at se dig herinde på søndag. Det bliver rigtig fedt.